Velkommen til Office Hotel Valby. Her finder du eksklusive kontorer med moderne faciliteter og en rigtig god atmosfære. Vi tager os af det praktiske, så du kan bruge tiden på din virksomhed. Vi har inkluderet alt i prisen, så du slipper for at bekymre dig om uventede ekstraregninger. Vi råder over 60 moderne og nyrenoverede kontorlokaler. For at sikre optimale arbejdsforhold er der naturligvis lynhurtig internet og en bemandet reception, som tager imod dine gæster og post. Og du har adgang døgnet rundt. Hos Office Hotel Valby har du også fri adgang til 8 mødelokaler med plads til alt fra 8 til 50 personer. Vi har også en eksklusiv business lounge og en stor, flot tagterrasse. Alle etager er indrettet med velfungerende køkkener, og du er selvfølgelig velkommen til at bruge vores kantine, der hver dag tilbereder lækker mad. Office Hotel Valby er centralt placeret i København. Der er 5 minutter til motorvejen, og når du ankommer, kan du frit benytte den store gratis parkeringsplads. Du har også mulighed for at bruge S-tog og busser, som holder lige i nærheden. Office Hotel Valby er for dig, der ønsker moderne kontorfaciliteter med personlig service og en god atmosfære til en fast lav pris uden ekstra regninger. Kontakt os i dag. Ring på 40 31 68 68.